Balladen i toppen af dansk sportsdans, den fortsætter. Her til aften måtte Team Danmark gå ind i striden og agere mægler mellem elitedanserne og forbundet. Smilene er stivnet på de ellers danseglade udøvere. Derfor prøvede de her til aften at komme dialog, der udstikker kursen i dansk sportsdans. Vi håber på en dialog for først og fremmest, for det har vi ikke haft i mange, mange år. Og vi håber på, at de lytter til os og hører vores synspunkter, for det er et af de kritiske punkter, som vi føler, som sagt, det ikke har gjort i mange år. Det er en strid om, hvorvidt danserne må stille op til en enkelt turnering, der har sendt parterne på koalitionskurs. Derfor må Team Danmark nu træde til. Jeg forventer, at vi får nogle synspunkter fra danserne, fra de aktive, men også nogle synspunkter fra forbundsledelsen. Og så handler det jo meget om at finde nogle fremadrettede konstruktive løsninger på tingene. Mødet er netop slut, og meget tyder på, at danserne får deres ønsker opfyldt. Mere herom i Morgensporten allerede klokken 7. Nu LPS, det er slut for i aften. Vi er tilbage på næste torsdag med meget mere om denne her dansestrid. Vi vil ikke være gidsler i et politisk spil. Vi er sportsfolk, og vi elsker vores sport. Vi vil have lov til at dyrke vores sport. Danmark er vild med dans lige nu, men landets bedste dansere er altså ikke vilde med deres forbund. Derfor dansede flere af dem i en stor turnering i Holland for 14 dage siden, selvom det koster dem deltagelse i både DM og VM. Meget mere om den historie i næste uge. Tak for i aften.